velkommen til den her video. Woohoo! Ja. Det er faktisk sjældent, at ham her han sidder med, og ja. Det er sgu da ikke. I dag, der har vi Max med. I den her video, der skal mig og Max taste teste. Enten er det amerikansk eller japansk. Vi ved det ikke, det er i hvert fald noget slik. Det kommer lige an på, hvad titlen den siger. Vi taste tester i hvert fald sådan noget underligt slik her. Fra København. Udlandsk. Woohoo! Og Max, hvad er det, du har fundet for dig? Det er candy floss. I en pose. Jeg har en pose candy floss. Så prøv at smage. Ja. Nå. Ej, ved du hvad det smager? Creme sauce. Ja. Hvem valgte bare en pejse med? Nej, Max. Jeg valgte den her, som er sådan nogle frugtperler. Det er frugtslik. Ja, præcis. Og den tænker jeg bare, vi åbner. Skal vi ikke det? Jo, det tænker jeg da også næsten. Vi har oppet vores videokvalitet her for nylig, så vi har investeret i en pejs, så det ser lidt hyggeligt ud. Hyggeligere. Flere likes, flere visninger, nej. Jeg har sådan nogle. Sådan nogle frugt nu. Min yndlingsfarve. Nå, okay, ja. Smager sæb. Ja. Nu smager du en orange, for det var den. Jeg lige har smagt af blå. Ej, det er godt nok en fan af. Det smager af shampoo. Ja. Når man vasker hår, og så er det faldet ned i munden på en. Så er det, det smager af. Eller tea tree oil. Nej, tea tree oil. Ja, kender du ikke den shampoo? Nej. Men den smager faktisk ikke godt. Nej, det er godt for en etter ud af 10, vil jeg sige. Jeg tager det er sådan en stang med sådan noget jelly, og så er der sådan noget indeni. Eller sådan noget udenpå. Okay, den tager vi. Hvorfor ikke det? Jeg vil hellere den her. Der er meget mere, at man tager sådan en, og så bider man den, og så er der... Det er en jellyflute. Så er der et eller andet, der kommer ud af det. Så, far, du skal også lige komme her og tage en. Sådan her ser det ud. Man skal åbenbart bide i dem, og så er det bare sjovt. Man skal vel ikke spise plastik, tænker jeg. Nej, men I skal bide så hårdt bide. I kan. Hvorhen? Det tror jeg ikke. Brøven. Nej, sådan tror jeg ikke, det er. Ej, du skal ikke slutte helt alt det her. Nej. Jeg fik hund. Puha. Puha. Ej, fej! Det smager dårligt. Nej, det smager dårligt. Og det var heller ikke vinder. Det var noget mærkeligt, man. Det var, er det slik? Jeg har brug for noget at drikke, så derfor så synes jeg altså lige, vi skal tage den her og drikke. Det er en japansk sodavand i flaske. Og det er med grape flower. Ej, det skal man tjekke. Ja, det er fint. Den tager sådan noget. Og det lugter mærkeligt. Ej, den er sagt mig heller god der. Den smager blomster. Ej, det var det sagt mig ikke. Jeg synes, den smager af blomster. Som ikke. Den smager af blomster. Jamen, det skal en sodavand heller ikke. Jeg forstår ikke, at folk vil give penge for det. De ting, vi har tilbage, det er den fisk, den her. Skal vi ikke... Nej! Skal vi ikke gå til nogle stærke chips? Det er nogle stærke chips. Og der står på bagsiden, at det er farligt for børn. Kan have en negativ effekt på aktivitet og opmærksomhed ved børn. Helt rød. 3, 2, 1. Nej. Det er også lidt mærkeligt, synes jeg. Men smagen er virkelig god i starten. Ja, nu bliver de også stærkt, da. Ja, de bliver virkelig stærkt til sidst. Men de smager ikke dårligt. Det er sådan en blå stang med sådan nogle crispy ting udenpå. Det er også rigtig til en TikTok, så hvis man ser satingsbang-videoer med ASMR, så bruger de det der hele tiden. Prøv at se det. Det ligner ikke noget, der har spist det der. Lad mig da lige tage en bid af det. Nej, det er simpelthen bare at tage en skefuld sukker. Ej, det var heller ikke mindre der. Nå, Max, jeg synes faktisk bare, vi skal gå videre hurtigt til næste. Ja, det er den samme. Voilà! Man kan også se, at der er meget sukker i dem også. Ej, der var heller ingen vinder, synes jeg. Den her, den ser spændende ud. Det er cookie dough. Vi har kanelsneglekugler. Bare giv mig en. Max, der, du kan tage den der. Ej, det lugter af brud.
en stor fisk, man kan spise. Ej, jeg har gået til at stikke den op i min næs. Fuldstændig normalt slik, synes jeg. Men de hænger bare i ganen. Altså, de er så fedtet og sukkerige, at man skal være uadbaseret hver gang, man tager et stykke slik. Ja, det var ikke sådan super meget vildt, det her. Det var lidt spild af penge. Det smagte ikke mega godt, noget af det. Nej, jeg kan godt faktisk lige have det kære andet. Vi ses i næste video eller næste vlog. Hvad det nu ender med? Mamma! Kom, Max, kom. Ja, det gør det. Jo, kom nu. Nej, jeg gør. Stop. Nej, jeg gider ikke lave det der. Max, bare lige bare sådan.